Vi er lavet af en milliard atomer. Det er der i alle vores krop. Og alt vi kan se omkring os, hele universet, kommer fra et punkt, der er mindre end ét af de atomer. Så jeg synes, det, og jeg kan ikke, når jeg siger det til min kone, så siger hun som regel 10 stille, jeg ser den store bagdyst. Altså, jeg synes sådan noget er vildt fascinerende. Vi er universet. Vi er byggeklodser af universet, der kigger på sig selv.